Jeg vil sige, det er fællesskab og bare at være sammen altid med nogle mennesker. Og selvom nogle gange jeg ikke føler, at jeg har lyst til at være med nogen, så kan jeg bare også komme ind på mit værelse og bare slappe af. Jeg hedder Marianne Blidt. Jeg kommer fra Portugal, og jeg er 2 år gammel. Og jeg spiller håndbold i DOG. Jeg har været her næsten 3 år, og så læser jeg dansk som ansprog. Jeg kan huske, at jeg var 10 år gammel, og så gik jeg til musik. Og en af mine veninder spurgte mig, om jeg ville med at træne, fordi det var bedstvendsdag i håndbold, og det var den bedste oplevelse, jeg havde. Og så tænkte jeg skal lade være med at spille musik, jeg skal til håndbold. Jeg skrev til min træner, fordi jeg så deres Odense damehold i Champions League, og så tænkte jeg, det er mega fedt, hvordan de spiller håndbold, og så det er noget, jeg vil gerne opleve. Så jeg har skrevet til ham, og det var en af de muligheder, han havde givet til mig. Jeg spiller også på et portugisisk landshold, og forskellen, jeg synes, det er lidt svært at komme i kontakt med vores træner i forhold til video og kamp, men til gengæld så synes jeg, at vi får meget ud af det at være i Danmark, fordi der er så mange små detaljer, som I lægger mærke til her, og for eksempel at jeg kan styrketræne i et sted, hvor jeg bor, det er meget vigtigt for mig. For eksempel en dag, hvor jeg er travlt, så kan jeg bare komme ned og styrketræne. Jeg håber, at næste år jeg kan begynde at læse til pædagog her i Odense og bare blive ved med at spille håndbold på elite-niveau. Så lige nu er det i Odense. Jeg synes, det betyder meget for mig i forhold til bare at slappe af og finde ro nogle gange. Fordi selvom jeg ikke har mine forældre med mig, så har jeg nogle venner, som det er det samme, de er som familie til mig. Jeg synes, det er vigtigt i forhold til for eksempel mad, fordi så behøver jeg ikke at tænke på det, og det er ikke en bekymring, når jeg kommer hjem. Og også bare det der, at selvom vi har en stor afstand til nogle ting, det er bare rart at komme hjem nogle gange, sådan 10 minutter, så bare tage afsted igen. Jeg synes, at måske det vigtigste er at give det en chance. Du skal komme all in og give bare altid dit bedste, og det skal nok gå. Fordi i nogle år, hvis du tænker, hvorfor tager jeg ikke den chance bare at flytte og prøve, så ved du nok fortryde det. Så bare giv den en chance, og det skal nok gå. Jeg tænker, jeg vil sige hjemme, fordi jeg føler mig så tryg her, og det er virkelig som at være hjemme i Portugal. Så det er dejligt igen.